Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Jeg vil vise jer, hvordan man syr en ret enkel sweatshirt. Så på det her niveau, der er det alle, der kan være med, om du er 10 år, eller om du er 30 år, eller hvor vi er henne i vores livscyklus. Jeg har valgt sådan noget frisk køkkenternet jersey. Det er bomuldsjersey, og jersey er jo en strikket vare, som kan give sig lidt, og det egner sig til de her sweatshirt-mønstre. Det mønster, vi har brugt, det er den her fra Onion, der hedder 5024. Og i dag skal vi lave den helt enkle version med forstykke, ryg og ærmer og ribkanter. Vi springer over lommen, og vi springer over hætte. Vi tager den helt basic udgave. Når du så er blevet god til den, jamen så er der sjove variationer, man kan udvide mønstret med. Det jeg har gjort, det er, at jeg har tegnet mønstret op i den størrelse, jeg skal bruge, og så har jeg klippet efter de anvisninger, der er i mønstret. Det jeg lige vil tilføje, det er, at man klipper et ærme, og man klipper en ryg, og når jeg klipper ryggen, så klipper jeg lige sådan en lille hak her, hvor der er fold, så jeg har en markering både i toppen og i bunden hernede. Et lille hak er sådan en halv centimeters klip med en saks. Og det samme har jeg gjort på forstykket. Et lille hak her og her. Og så er jeg klar til at sy det sammen. Hele blusen vil jeg sy sammen på en overlocker. Men hvis du nu ikke har en overlocker endnu, så vil jeg lige vise dig et trick til, hvordan at du syr sammen på din symaskine. Her sidder jeg ved en Faf Passport 3.0. Og der skal jeg have trykfod nummer 3 på. Det hedder den på alle Faf symaskiner. Og den har den her lille pind her indenunder, som er god til at holde sømmen ud over strikstoffet. Den lille røde angivelse her skal skrues helt ud til højre. Og hvis det er en Husqvarna symaskine, du har, så er det din J-trykfod, du skal have fat i. Den gør akkurat det samme som på Husqvarnas maskiner. Den har også den lille pind herinde. Så vælger jeg min striksøm, som hedder nummer 14 her på passporten. Så løsner man sit trykfodstryk, fordi stoffet skal kunne komme let under trykfoden, så ikke det bliver bulet. Så den skruer jeg helt op på et af markeringen her, så der ikke er for meget pres på stoffet. Og så kører vi og følger kanten af den røde her. Den følger stofkanten. Og så har jeg mine to lag sammen. Og det er så en elastisk søm, der er rigtig god til de her strækstoffer, som syr sammen og zigzagger på én gang, så man kun skal én gang hen over sømmene. Og så har vi en rigtig fin overlock-søm, og den ligger helt glat, den krøller ikke sammen, og den er elastisk. Så det er den søm, du vil skulle bruge, hvis du syr projektet sammen på din symaskine. Så er jeg klar til at sy blusen sammen, og jeg starter med at tage mit forstykke. Forstykket er det, der er lavest her oppe i halsen, og der var også en markering på mønstret her ved ærmegabet, som markerer, at det er forstykket. Så det folder jeg ud, og så skal jeg have fat i mit ærme. Og ærmet har også en markering her i ærmegabet, som markerer forstykket. Det er også den linje, der er kortest. Så de to ligger jeg ret mod ret. Og samler sømmene. Og husk, når I samler sømmene, så der, hvor tingene skal passe sammen, det er en centimeter inden, hvor det er, vi skal sy. Så det er altså ikke herude i spidserne, vi skal samle. Det er her, hvor sømmen skal syes, der skal samles. Jeg bruger lige min klips her. De er lidt rare end knappenålene, så stikker man sig ikke. Og samler lige et par steder her ned af sømmen. Og så er jeg klar til at sy sømmen sammen. Her sidder jeg ved min Faf Hobbylock 2.5. Jeg har sat den på søm A, som er en 4-trådet overlock. Og jeg har en differentiale op på omkring 1,5 og en stænglængde på 3.
Og når jeg lige har stoffet ud til knivkanten, og den lige skærer en lille millimeter, så passer det med, at jeg har en centimeter ind til min venstre nål, som er det sømmerum, jeg har lagt til. Så fik jeg samlet den første forstyk ærmesøm. Det næste, jeg gør, er at sætte ærmet på den anden side af forstykket. Og jeg gør det simpelthen for at være sikker på, at jeg ikke får byttet rundt på noget med for- og bagstyk. Så jeg nu har begge ærmer syet på mit forstyk. Så igen, markeringerne over for hinanden her på forstykket. Klipsene på. Og så en tur mere på samme måde, som den vi lige har lavet. Når jeg syr i sådan noget jersey-stof, så har jeg sørget for at sætte en nål i, som passer til jersey. Så det er en suknål eller en jersey-nål, og det er uanset om I sidder ved en overlocker eller en symaskine. Den gør, at maskerne ikke bliver slået i stykker i stoffet, så det bliver hullet efter vi har syet det. Sådan der. Og når vi koncentrerer os om at få samlet sømmene heroppe, jamen så har vi nogle fine overgange, der ikke er forskudte for hinanden. Så er det bagstykket, der skal syes på, og nu er det altså ærmet, jeg har liggende her. Og så tager jeg mit bagstykke og lægger på og syr på samme måde. Så de næste to sømme er ligesom de foregående, det er bare på bagstykket. Så fik vi syet ærmerne på. Og jeg har lige været forbi strygjernet og presse sømmene op i ærmet på alle fire steder, altså ud mod ærmet. Så skal vi have vores halskant syet på. Og det er jo sådan en ribkant, jeg vil sætte på, sådan en færdig ribkant. Og jeg folder den blusen her ret mod ret, så jeg har min midt for og midt bag her, for at kan måle ribkanten ud. Og så tager jeg simpelthen og holder ribkanten på og laver de her små stræk til den vidde, jeg skal have her. Det er meget svært sådan på mål at sige, at den skal være 20% mindre eller 25% mindre, fordi det er altid meget afhængigt af, hvor elastisk ens rib er. Så jeg synes, det her med at lægge den på og så lave de der små stræk, som vi vil gøre, når vi syr den på, det er simpelthen måden at få passet ribkanten rigtig godt til. Vi skal også have den klippet en lille smule ned, fordi den her bliver lige bred nok. Det er en stor halsudskæring, men vi skal have cirka så meget at se af ribkanten. Så jeg klipper lige en centimeter af bredden på denne her. Så fik jeg klippet min ribkant ned. Jeg har lige klippet sådan cirka en centimeter af. Og jeg har markeret mit for med et hak. Jeg elsker de her små hakker. De bliver ikke væk. Og så skal jeg lige have syet min ribkant sammen her med en centimeter. Det bliver der bliver til midt bag. Det starter jeg lige med. Så har jeg fået min rib syet sammen, og det her var midt bag, og her har jeg mit midt bag. Det er den korte side, den dybe side af forstykket. Og så lægger jeg ribben inde i halsudskæringen med min sammensyning på mit midt bag hak. Og så har jeg mit hak her foran. Og det skal passe til mit forhak. Og så fordeler jeg sådan med cirka en fjerdedel. Og den får også lige en klemme, og det samme her i den anden side ved ærmet. Her vælger jeg simpelthen at bruge symaskinen til at sy på. Rundt først, for jeg skal styre, så jeg får den samme bredde i forhold til striben, og jeg skal trække i ribben, så jeg får den samme vidde til blusen. Og det er en stor mundfuld, så jeg vælger først at gøre det på symaskinen, så har jeg muligheden for at justere lidt, hvis ikke jeg rammer 100%, inden jeg så overlukker sømmen. Så jeg går hen til symaskinen og syr rundt. Jeg syr sømmen sammen med en ligeudsting, helt almindelig ligeud, men jeg sætter min stinglængde op
til omkring 4-4,5. Godt, altså noget af det længste, du kan få på din symaskine. Fordi hvis vi skal justere lidt, så er det nemmere at pille op. Og det her er jo bare en syning, jeg laver for at få styr på det, inden at min overlocksøm holder på sømmen bagefter. Så jeg starter her midt bag. Og det, jeg så ligesom skal have kodet ind i mit øje, det er den afstand fra min trykfod og ud til den hvide stribe, så jeg får det samme afstand hele vejen rundt. Så det bliver ligesom mit styr, at jeg har den samme afstand mellem trykfoden og den hvide stribe. Og så tager jeg strækker ud imellem de her punkter, jeg har sat. Og kører hele vejen rundt, til jeg når midt bag sømmen igen. Når jeg kommer forbi min sømmerum, skal jeg huske, at de skal vende ind i ærmet. Så fik jeg halskanten syet på, og jeg har sådan en lille smule rynker, men det er helt okay, fordi det skal nok falde på plads. Så heller noget rynk, end at vi har en halskant, der tilter og falder ud og flander. Men denne her, kan I se, man har en fornemmelse af, at den falder fint rundt her og ligger pænt ind. Så nu skal vi lige have overlocket rundt i kanten, så vi har styr på vores søm. Og jeg har en fin afstand her hele vejen fra sømmen og ind til den hvide streg. Og det er altså det, der giver sig udslag i, at det ser pænt og lige ud her på retsiden. Så jeg starter her om ved midt bag, og så kører jeg lige en tur rundt på overlockeren. Her på min trykfod, der har jeg markeringerne for nålene. Og min venstre nål, det er den anden markering her. Så hvis jeg styrer min stikning efter denne her, så rammer jeg min sammensyning. Og så kommer jeg rundt, og så lapper jeg lige over her, og så kører ud. Sådan her. Så kom halskanten på, og så skal vi have syet vores sidesømme. Vi har noget, der er ved at ligne en bluse her. Så jeg lægger ærmerne sammen, ret mod ret, og sidesømmen, og jeg syer så den søm her. Hvis du bliver inspireret af vores YouTube-videoer, så inde på vores YouTube-kanal kan du abonnere på kanalen, og så trykker du på klokken, og så får du altid en besked om, når der kommer en ny film. Og så syr jeg ærme sidesømmen her. Sømmerummene her ved ærmet vil jeg gerne have vendt ud i ærmet. Det var den vej, vi pressede sømmene. Bunden af sidesømmen, og så er der lige en mere søm magen til. Så hænger blusen sammen, og så skal vi have ribben på for neden og i ærmerne. Og på den samme teknik gør jeg med at måle ribben op. Og det er jo sådan lidt, om man vil have blusen til at pose meget, eller den bare skal hænge let lige ned. Men hele tiden sådan det samme tag, jeg tager i ribben, når jeg måler op. Og her ved ærmer og bund, der korter jeg ikke ribben af. Der får den lov at have sin fulde bredde. Så har jeg det stykke tilbage fra halsribben. Den deler jeg til mine ærmer. De skal være omkring 18 cm, hvis de skal være sådan en almindelig manchetbredde. Og de to stykker syrer jeg så lige sammen til to ærmeribber og til nede i bunden på symaskinen. Så fik jeg mine håndledsribber syet sammen, og jeg laver igen en lille markering halvvejs inde. Et lille hak. Og det samme gør jeg her i min rib til forneden.
Og den folder jeg så også lige ind og ligger hakket på sømmerummet, så jeg får en fjerdedel af ribben. Her laver jeg også en markering i begge lag. Så er jeg klar til at sy min rib på, og jeg placerer min sammensyning ved min sidesøm ret mod ret. Og så har jeg jo i starten klippet hak midt for og midt bag, og de skal så matche min hak i ribben. Og jeg har et hak, så fjerdedele bliver det hele delt op i. Sådan der. Og så er vi klar til at sy rundt. Og det er på samme måde, som vi gjorde i halsen. Strækker let ud imellem hver markering. Så kom ribben på her forneden. Så skal vi have ærmeribberne på ret mod ret. Og jeg flækker lige sømmen her og lægger på ved vores ærmesøm. Og så har vi vores hak, og jeg har delt ærmet og lavet et lille hak. Og så skal vi sy rundt her igen. Hvis man synes, det er lidt en stor udfordring på overlockeren, så er det også en idé at bruge symaskinen først her for at få styr på sømmen. Det er at køre med ribben øverst, og altid det, der er mest af, skal ligge nederst. Så hjælper overlockeren med at transportere stoffet ind under ribben. Sådan der. Så fik vi ærmeribben på. Så er der lige et mere tilbage. Så er vi ved at have en fin bluse. Vi mangler lige en pyntestikning rundt heroppe i halsen, for lige at holde sømmerummet nede. Så vi hopper lige en tur forbi symaskinen, og så er vi snart i mål. Og det er simpelthen en helt almindelig ligeud sting, på omkring stinglængde 3. Og jeg syr sådan cirka en 3 mm fra kanten her. Og sømmerummet vender ind i blusen. Så kørte jeg rundt med stikningen og fik den afsluttet i halsen. For lige at holde mit sømmerum her, så kører jeg lige bare en lille holdestikning her. Og jeg gør det her i striben, fordi jeg jo har hvid sytråd i. Men det er simpelthen bare lige for at holde mit sømmerum fladet her. Sådan her. Så den ikke står og flapper deromme midt i nakken. Så sidder den fin glat her. Så er det bare lige en tur forbi strygejernet, og så er vi ved at have en fin bluse klar. Så blev sweatshirten færdig, og jeg synes faktisk med de her fif, I kan komme godt i mål med at lave en enkelt sweatshirt. Skulle I så få lyst til at udvide med hætte eller lomme, jamen så se en af vores andre YouTube-videoer, hvor jeg syr sweatshirt med hætte. Rigtig god fornøjelse med projektet.